De største tanker er tit de sværeste at forstå. Men her får du en genvej både til tankerne og dem, der har tænkt dem. De mennesker, der har sat skarpe aftryk på vores historie. Det er lige her, at filosofi vender sig fra at handle om sandhed til at handle om eksistens, altså om levet liv. Han er den største filosof i Danmarks historie, og hans arbejde med at forstå tilværelsen taler stadig direkte til os i dag. For eksempel, når det handler om sandheden. Og det, som Kierkegaard tilbyder, det er at forstå det på en helt ny måde, nemlig som noget, der har med mit liv at gøre. I fem skarpe får du i dag muligheden for at forstå både Søren Kierkegaard og sandheden lidt bedre. Vi giver dig fem skarpe punkter på 20 minutter, der skærer ind til benet på de tanker, Kierkegaard gjorde sig om, hvad sandhed er. Den indirekte meddelelse. Filosofi handler om livet. Ikke det objektive. Sandheden er det subjektive. Og subjektiviteten er usandheden. Søren Kierkegaard blev født i København i 1813, som den yngste af en søskendeflok på 7. Faren var en velhavende købmand, så Søren Kierkegaard kunne derfor gå på universitetet, uddanne sig til teolog og senere leve af sit forfatterskab. Et forfatterskab, der har placeret ham som en af de største tænkere i verdenshistorien, og stadigvæk helt aktuel, når det handler om det liv, vi alle sammen skal forholde os til. For eksempel, når det handler om at begive os på vej efter sandhed. Nummer 1. Den indirekte meddelelse. Et af de helt store spørgsmål i hele filosofiens historie, det er, hvad er sandhed? Ja, en filosof er faktisk en, der aldrig går på kompromis med sandheden. Så derfor må vi også spørge Kierkegaard, hvad er sandhed egentlig for noget? Kierkegaard holdt meget af at gå rundt i København. Han skulle have sit daglige menneskebad. Ja, for ham handlede livet faktisk om at bevæge sig. Sandheden handlede om en vej. Men det er, at sandheden er en vej, vil Kierkegaard sige, at det handler ikke om objektive fakta. Livets sandhed handler ikke om en ting eller et sagforhold, men det handler om at bevæge sig, om at tage skridt, om at ture tage skridt. Og det handler også for Kierkegaard om at bevæge andre mennesker. Det spørgsmål, som Kierkegaard starter med at stille sig, det er, hvordan bevæger man et menneske hen imod sandheden? Altså, hvordan trækker man det? Hvordan skal man skubbe det? Skal man sige, gå herover eller hvad? Og der kan det hjælpe at tænke på, hvordan lærer man et barn noget? Hvis man giver en 4-årig en forelæsning i differentialregning, så har man spildt sin tid. Det hele går fløjten. Og på samme måde kan jeg også sige, at der er nogle mennesker, for hvem sandheden ikke bare lige kan meddeles. Så det, der er vigtigt for Kierkegaard, det er at hente sin læser der, hvor læseren er. Ligesom hvis det 4-årige barn leger med et 5-årige barn, så sker der en lille smule, så Kierkegaard prøver at lege det 5-årige barn, der stiller sig lidt foran læseren og prøver at lokke det med. Grundpræmissen er altså, at man kan ikke bare fortælle hvad som helst til hvem som helst og regne med, at de forstår det. Er det navn, der skal til Padborg? Er vi have en hårbøttelå? Er friskulde hjel? Hold din kæft! En anden præmis, som vælter rundt på hele filosofiens syn på logik og fornuft, det er, at mennesket ikke lader sig bevæge af argumenter. Det har bredt sig i valgkampen på grund af socialistiske propaganda. Det er snarere passionen, det er snarere det, at jeg ser mig selv i noget og ser Gud. Er det mig det der? Ej, sådan vil jeg ikke være. Og så ændrer jeg mig. Og det er ikke ved, at en stiller sig op og forelæser og fortæller mig og moraliserer. Sådan skal du være. Så Kierkegaard vil på en måde ikke starte med at moralisere over mennesket. Han vil snarere starte med at vise det nogle billeder af måder at leve på. Rockeren Per har drukket tæt hele formiddagen og har nu været hos købmanden for at hente ekstra forsyninger. Og det er meningen, at vi ved at kigge ind i de billeder, begynder at danne os billeder af os selv, og hermed også af, hvordan vi gerne vil leve vores liv. Det var jeg sgu dejlig sund at se på. Altså. Men ikke lige så sund som dig. Jeg er sundere end dig. Den indirekte meddelelse er på en måde ligesom romanen, at jeg ser et forvrænget billede af virkeligheden. Ligesom hvis jeg læser Kafka for eksempel, så ser jeg bureaukratiet i en forvrænget form. På samme måde kan jeg se forskellige persontyper i forvrænget form, og jeg kan genkende nogle af dem som mig selv. Og det er der, jeg bliver bevæget. Jeg bliver ikke bevæget af, at nogen siger, at du må ikke. Du skal lære reglen at, ligesom vi lærer børn at være høflige. I virkeligheden, når vi har med voksne mennesker at gøre, der skal udvikle sig, så er vi nødt til at vise dem forskellige billeder af, hvordan
et liv kan være, og hvordan det kan leves. Sandheden er en vej for Kierkegaard. Det handler om at bevæge sig. Og man kan ikke finde sandheden ved at få den fortalt. Jeg vil have en hårbøttelå. Vejen til sandheden er nemlig indirekte, og handler i øvrigt om det levede liv. Nummer 2. Filosofi handler om livet. Kierkegaard drejer hele vinklen i filosofihistorien, fordi man har koncentreret sig om, hvad er sandheden om verden. Et af de steder, hvor Kierkegaard holdt meget af at gå rundt, var her i Frederiksberg Have. Her gik han rundt og så på liv, på livsformer, på eksistenser, og tænkte selvfølgelig også over, hvad sandheden var. Og han siger, sandheden om verden handler om livet, så filosofi må altid handle om det levede liv. Og selvfølgelig må man stille sig spørgsmålet til Kierkegaard, hvordan skal jeg leve mit liv? Og Kierkegaard svarer, du skal fokusere på, hvordan du forholder dig. Det vil sige, er det sandt, at han er gift eller ej? Det kan afgøres, men det er ikke det, der er afgørende for, om han er gift. Om han er gift, er, hvordan forholder han sig til sin kone? Så denne mellemmenneskelige, eller hvordan forholder jeg mig til mig selv? Hvordan forholder jeg mig til verden? Hvordan forholder jeg mig til Gud? Det er det, der er i centrum. Hvad vil det sige at forholde sig? Ja, forholde sig har noget at gøre med en levemåde. Det har ikke noget at gøre med objektive fakta, som om månen er fuld eller månen er halv, men det har at gøre med, hvordan lever man det her? Så hvis konen siger til manden, det er som om vi ikke er gift, og han kommer og viser hende vielsesattesten, og siger, se, vi er da gift, så kan hun med rette sige, men du forholder dig ikke til mig, som en mand forholder sig til en kone. Flyt din store, klamme, slidte krop, og hvad kan du se igennem den, vel? Sandheden har at gøre for Kierkegaard med levemåder. Hvordan griber du dit liv an? Tager du dig selv alvorligt? Tager du verden alvorligt? Holder du af de andre mennesker, eller hvordan griber du det her an? Man kan ikke bare henvise til jura, når det har med levemåder og forhold at gøre. Kierkegaard vil sige, at man kommer nærmere sandheden, hvis man evner at forholde sig til det levede liv. Ja, han vil endda gå et skridt længere og sige, at det, vi skal lære hos Kierkegaard, det er at forholde os til denne forholden sig. Altså, at vi skal tænke på selve forholdet, for eksempel forholdet til min kone. Hvordan er det forhold? Og denne refleksion er det, som Kierkegaard hjælper os ud i. I virkeligheden kender vi godt det med at forholde os til forhold, nemlig hvis vi bare for eksempel spørger et barn, hvordan har du det med at spille fodbold? Hvad drømmer I om i forhold til fodbold? At blive store stjerne. Ja, ja. Er fodboldspiller. Ja, så ved vi godt, at der er en relation mellem barnet og fodbolden. Men det vi gør, det er, at vi får barnet til at forholde sig til det at spille fodbold, altså at være i kontakt med fodbolden. Første skridt i retning af at forstå filosofi som noget, der handler om livet, det er at gå ind i og forholde sig til de forhold, man har til ting, og ikke bare til tingene. Erik, jeg vil jo bare... ansigt! Jeg kan kraftedeme ikke holde det ud! Sandheden handler altså om, hvordan vi forholder os til hinanden, os selv og Gud. Og derfor kommer filosofi til at handle om livet for Kierkegaard, og ikke om noget målbart og objektivt. Nummer 3. Ikke det objektive. Vi er normalt vant til at sige, at hvis noget skal være sandt, så må vi ikke selv være blandet ind i det med vores egen mening. Og det handler ikke om, hvad jeg synes eller hvad jeg har smag for. Nej, det er sådan, som tingene er. For eksempel, at tyngdekraften er 9,82 meter per sekund i anden. Det vil sige, at æblet falder så hurtigt. Og det er objektivt, og det er lige meget, hvem der ser det og hvem der synes om det. At tværsummen af telefonnummer i Danmark er 4, det er også noget, der kan afgøres. Det har ikke noget at gøre med, hvad nogen synes. Kierkegaard er jo ikke så dum, at han benægter det her. Han ved godt, at det er også en måde at have omgang med sandheden på. Men Kierkegaard siger, at det, der gælder for alle, det er ligegyldigt, men det er netop også ligegyldigt. Altså, jeg kan for eksempel læse kvinde, kend din krop. Så kan jeg læse, hvad gælder for alle kvinder, hvordan er de sat sammen osv. Men dermed har jeg ligesom ikke sagt noget om det, der betyder noget for mig. Om den kvinde, jeg holder af, den forholden sig er i højere grad den Kierkegaard vil hen til, den form for sandhed, han vil hen til, end denne ligegyldige sandhed, som at det gælder for alle kvinder, at de har 2 arme og 2 bryster. Ja, ja, og hvad så? Sandhed er ikke et tal eller et savforhold. I det hele taget, så mener Kierkegaard ikke, at
det er noget bevis på, at man er fornuftig, at man udtaler sandheder. Han har sådan et eksempel med en, der undslipper fra en galeanstalt og får bevis over for de andre, at han ikke er gal, men at han er fornuftig, så går han rundt og siger, bum, jorden er rundt, bum, jorden er rundt. Og netop det, at han får sagt, at jorden er rundt, det er lige præcis det, der beviser over for de andre, at han er gal. Eller dengang jeg var dreng, og vi var til halvbal, og forældrene hentede os, så skulle man jo gøre alt, hvad man kunne for at ikke virke fuld. Men jeg vil sige, at vi er alle sammen voksne nok til lige at tage ansvar en gang imellem. Og netop derved sad man og sagde alle mulige fornuftige ting. Vi skal nok sørge for, at han får en taxa, og vi ringer han til hans forældre. Og denne rappelende fornuft af sig var netop det, der gjorde, at forældrene kunne sige, dette menneske er ikke i fornuft. Jeg vil meget gerne diskutere med jer, når I er ædru. Så Kierkegaard vil sige, at man på en måde fjerner sig fra sandheden, men han vil jo også sige, at det er slet ikke noget bevis for, at man er i sandheden, at man siger det sande. Man kan sagtens være gal alligevel. Nå ja, jeg er jo højenergifysiker og prøver på at finde naturlovene faktisk for de allermindste objekter, vi er bygget op af. Normalt siger vi, at hvis noget skal være sandt, må vi ikke selv blandes ind i det. Det benægter Kierkegaard ikke. Men til gengæld siger han også, at den objektive sandhed er ligegyldig. Sandhed handler om noget andet. Nummer 4. Sandheden er det subjektive. Hvis nu, at nogen kom og sagde til mig, din kæreste er ikke lige så smuk, som du ser hende. Hun ser ud på en anden måde. Det kan nemt løbe ved siden af, det siver nemt noget, man ved det. Så vil Kierkegaard sige, at det skal ikke afgøres ved at undersøge, er det rigtigt, hun har blå øjne, er det rigtigt, at hun har langt hår eller ej. Nej, fordi sandheden består i, hvordan jeg forholder mig til noget. Så i virkeligheden kan vi tale om, at subjektiviteten er sand, fordi den er en sand forholden sig. Vi kender lidt udtrykket fra, at man kan være en sand ven. Det er godt med en god ven, som David er det. En sand ven er ikke en, der er registreret som ven et eller andet sted, eller sådan noget, som det objektivt vil sige, men det er det, at man udfolder det sande venskab i en forholden sig til den anden. Det er den sandhed, som Kierkegaard vil have, vi skal til at kigge på. Han er en god ven. En meget loyal ven, som aldrig kunne drømme om at sige noget dårligt om nogen. Så sandheden er subjektiviteten, siger Kierkegaard. Men hvad betyder det? Betyder det så, tryk dig selv af, fokuser på din egen subjektivitet, gør hvad du er bedst til, gør hvad du vil. Nej, det er ikke ligesom vortids selvrealisering eller selvhjælpsbølge. Det er ikke det, han mener. Han mener, at sandheden har at gøre med lidenskab. Og det er præcis derfor, at hvis man skal bevæge mennesker, så kan man ikke tale til dem med fornuft. Man må tale til deres lidenskab. Pleasure girls for you, businessman. It's a gift from me to you. Kierkegaards eksempel på, hvad vil det sige at forholde sig sandt, det er følgende. Tror den mest, som i et afgudsland beder lidenskabeligt til en afgud. Eller den, som uden lidenskab beder i kirken til Gud. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Ej, så hellere bede lidenskabeligt til en afgud. Det er mere en sand forholdelse. Og hans sammenligning er, der er forskel på dem, der bærer et kors på brystet, ligesom biskopperne, og går i kirke, og dem, der bærer det på ryggen. Jeg skal fortælle dig, hvad der er brug for. Der er brug for, at vi beder den hellige ånd. Så det at forholde sig lidenskabeligt til livet, det er at gå ind i det. Herre, jeg beder om det i Jesu navn, at du vil sprede alle de mørke skyer over vores land. At sandheden er en forholdelse, siger Kierkegaard på den måde, at det er bedre at forholde sig lidenskabeligt til en afgud, end at kalde sig kristen ved bare at gå i kirke hele tiden. Og på samme måde med ægteskabet. Ikke? Det vigtige er måske ikke så meget, at man har en vielsesattest, men at man forholder sig lidenskabeligt til det forhold, man nu engang har. Hvor er det altså mange år siden, vi har leget så dejligt sammen, du og jeg, Erik. Hvor er det bare hyggeligt, Erik. Sandheden handler altså om, hvordan vi selv forholder os til noget. Det handler ikke om fornuft, men derimod om lidenskab. Men det er faktisk stadig ikke nok til at nå frem til sandheden. Nummer 5. Subjektiviteten er usandheden. Nu troede vi lige, vi var i land. Kierkegaard har lært os, at subjektiviteten er sandheden, men her vender han den om. Det er kun vejen til at forstå, at subjektiviteten i virkeligheden er usandheden. Men den vej skal bruges til at lægge afstand til nogle andre,
som siger, at subjektivitet er usandhed, nemlig videnskaben, som jo siger, at man skal være objektiv. Fordi når man søger ind i sig selv i subjektiviteten, så er det gerne, at man skal finde ud af, at man ikke er sin egen herre, men at det stadigvæk består i en forholden sig, men ikke bare en forholden sig til mig selv, men til Gud. Så i virkeligheden handler det om tro. Hvad er tro? Ja, det er jo at holde fast i noget, jeg ikke ved. Så Kierkegaards definition af sandhed er, at man fastholder uvidsheden lidenskabeligt. Og det betyder, at man tror på Gud, og man tror på, at man er en del af noget større, selvom man aldrig kan vide det. Far, jeg beder om, jeg må have masser af liv at give en døende verden. Se, den tro, den kan ikke altid få sprog. Så når nogen tror, så kan de ikke altid sige det, ligesom man kan sige, nu er månen fuld, eller nu er månen halv, eller tyngdekraften er det og det. Men man må sige, så vi må også forstå, at Kierkegaard er ude i ret svært ærne her. Han taler om det, man ikke kan sige, og netop derfor bliver han nødt til at trække sin læser langsomt med den indirekte meddelelse, med billederne, hen til først at se, at videnskaben ikke er sandheden, dernæst, at det er en forholden sig, og endelig, at det er en forholden sig til Gud. Man kan måske forstå Kierkegaard, hvis man tænker følgende. Hvis en jazzkomponist kommer og siger, jeg har lige helt af mig selv lavet denne her plade. Jeg står som den første hvide jazzmusiker i historien nogensinde og laver en original kombination af jazz og rap. Så må vi sige til komponisten, jo, men står du ikke lidt i gæld til hele jazzhistorien? Og står hele jazzhistorien ikke lidt i gæld til hele musikhistorien? Er det virkelig dig, der lige har lavet den her plade? Nej, men der er tid til ydmyghed, tid til arrogance og tid til højrøvhed. Så sandheden om pladen er jo hele musikhistorien. Og på samme måde vil Kierkegaard sige, at når nogen tror, at de er deres egen herre, eller at sandheden er deres subjektivitet, så må vi også sige, ja, men du er del af noget større, som har skabt dig. Så selvom vi har fået at vide af Kierkegaard, at sandheden er subjektiviteten og ikke objektiviteten, så skal vi altså forstå, at i sidste ende er det ikke os selv, det hele drejer sig om, men om at være del af noget, der er større. Når man søger ind i sig selv, skal man finde frem til, at man ikke er sin egen herre. Far, jeg beder om, jeg må have masser af liv at give en døende verden. Ifølge Kierkegaard. Det handler om tro og om at forholde sig til Gud. Det var fem skarpe om Kierkegaard og sandheden. Og du ved altså nu, at Søren Kierkegaard beskriver den indirekte meddelelse som vejen til sandheden. En bevægelse uden argumenter. Du ved også, at Søren Kierkegaard mente, at filosofi handler om livet, og at sandhed handler om, hvordan vi forholder os. Hvad drømmer I om? Og så ved du, at han fandt den objektive sandhed ligegyldig. Nå, jeg er jo højenergifysiker. Du ved, at Kierkegaard sagde, at subjektiviteten er sandheden, fordi sandhed ikke handler om fornuft, men om lidenskab. Der er brug for, at vi beder den hellige ånd. Og så ved du, at han vender det hele på hovedet til sidst og siger, at det subjektive er usandheden. En koldbøtte, han laver, for at fortælle os, at det hele i sidste ende handler om at tro. Far, jeg beder om, jeg må have masser af liv at give en døende verden. Om lidt kan du følge jagten på to af 2. verdenskrigs største slagskibe, Hood og Bismarck, der forsvandt på havets bund under krigen.